Hvornår var du fuld første gang, mor? Nej. Ja. Det var jeg som 12 år, fordi jeg holdt nytårsaften, og så snød jeg mine forældre og drak kirkevin. Og der var en ældre dame, altså... Ja, de behøver ikke hele historien. Så sengen kørte med mig, da jeg kom hjem, og dem, der havde os som gæster, de kunne ikke forstå, at der blev drukket så meget kirsebærvin. Jeg tror, jeg var 13. Jeg gav jo fuld 14 år, cirka. Det var mange år siden. Jeg ved ikke, om jeg har været 18-19 år. Jeg er 13 år. 13 år. Det er fordi, man skal tænke på, at dengang jeg blev konfirmeret som 13 år. Og når man var 13 år og blev konfirmeret, så var man voksen. Så når vi var til konfirmationsfester, der var vi alle, altså hvor man var måske 60-70. Og så sagde alle konfirmanderne, det er langt til et bord i midten. Det var måske 20. Og alle fik også serveret øl og vin, og der blev budt cigaretter rundt på et fad, som man også måtte tage. Altså det var sådan, det var. Der var ikke nogen, der sådan løftede øjnene og tænkte, hold da op, sådan var det. Det var kutyme. Altså det gjorde vi alle sammen. Yes. Yes, det er traditionerne ude på landet. De 60'erne. Sådan var det, så det var ikke noget uhørt i det. Nej. Det var dengang gik vi jo til fester jo. Ungdomsskole og sådan noget. Ja. Du skulle da få at prøve det. Ja. Har du det? Nej. Nej. Ja, det er nok sket en del gange. Jeg kunne huske, hvad der var sket. Ja, det har jeg masser af gange. Ja, dagen efter er der i hvert fald huller i hukommelsen. Det ved jeg ikke. Jeg havde det nok sovet, tror jeg. Fordi jeg var tørstig og skulle prøve noget nyt, og jeg var ung, ligesom alle andre, ude til Kodam, og sådan er livet. Ikke godt? Nej. Er du kommet ud for skader, mens du har været fuld? Nej. Nej, det har jeg ikke. Nej. Jeg er en i familien, der drikker det. Ikke længere. Nej. Ja. Ikke mere, nej. Nej. Men hvorfor? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Jeg tror, det ved jeg ikke. Jeg tror, Claus har det godt med det. Jeg aner det ikke. Og så er han nok meget ensom også. Så